Benny, når jeg sidder og læser Svantesviser, eller når jeg ser filmen her, så føler jeg allerede et stykke historie. Så vi skal måske også lige indvie læserne og seerne i historien. Den begynder med, at du skriver Svantesviser. Den er dateret, foråret dateret, 28. juni 72. Bogen kom i efteråret 72, ja, og så kom pladen med Svantesviser i 73. Og så kommer filmen i 75. Så hvordan kommer for eksempel navnet Svante Svendsen? Hvordan bliver det til? Det opstod allerede, da jeg havde skrevet halvdelen af Svantes viser, før jeg vidste, hvad han hed. Og så skulle jeg finde et navn til den her person. Og jeg prøvede, de her navnelister, man har, når ens børn skal døbes, altså på den gang min søn skulle døbes, men jeg fandt ikke nogen danske navn, der passede. På en eller anden mærkelig måde, så dukkede navnet Svante op. Jeg tænkte, så kan han jo ikke være helt dansk. Og så kom jeg i tanke om, at min farmor var svensk. Og så efterhånden så blev det nødt, at min far hed Svend til fornavn, så blev det Svante Svendsen, født Svensson og så videre. Så blev det til den her kombination. Ja. Begyndte du med nogle sange, eller begyndte du med en tekst? Hvordan begyndte du? Jeg begyndte et helt andet sted med nogle sange, jeg havde skrevet i tidens løb til revyer og i andre sammenhænge, som jeg fik lyst til at udgive. Det var på mode dengang blandt verseskrivende poeter, Erik Knudsen og Jesper Jensen og andre. Men jeg synes ikke rigtig egnede sig. Der var kun én, der fandt noget for mit blik, og det var brev fra dig. Og den kom så senere til at indgå i Svantes viser. Men det var så før, der var noget, der hed Svante, havde han sagt. Ja. Jeg rører mig ikke ud af pletten, sidder bare sløvt i en krog. Gider ikke engang åbne en bog, før jeg får brev. Og så derudfra, da jeg så havde navnet, så kunne jeg komme videre med historien. Og så efterhånden, så måtte jeg jo skrive lidt om den her, hvordan han var kommet til Danmark og så videre. Og det blev så til historien. Og hvorfor han ikke tog tilbage til Sverige? Ja, fordi han blev søsyg. Mit navn er Svante Svendsen. Født Svensson. Blev væk fra mine skånske forældre på Malmøfærgen august 1935. Og har siden måtte klare mig selv ved andres hjælp. Svante er i filmen jo ikke synlig. Altså det er Niels Barfod, der spiller det, men han er uden for billedet hele tiden. Ja, det er hans stemme, man hører. Ja, ja. Det er rigtigt. Ja. Hvorimod man ser Nina. Ja. Man kunne have tænkt sig det modsatte, at Nina var den usynlige. At Nina jo er hele tiden optræder som en, der ikke er til sammen med ham, som han længes efter osv. Ja, men så var det blevet en anden film, ja. Fordi i bogen, der ender det jo med, at han forsvinder, og man ved ikke rigtigt, hvor han er blevet af, om han er død eller hvad. Så derfor, det skal stå lidt hen i vejret, hvorimod Fritz Hedemann, som spiller Nina. Nina og jeg har jo flere møder i løbet af bogen, så det er meget naturligt, at vi efterforsker Svante sammen. Tror du overhovedet på noget af det, jeg siger? Hvorfor skulle jeg ellers sidde her og spørge dig ud? Du har aldrig troet en skid af det, jeg sagde. Du holdt altid med Svante. Da du fandt navnet Svante, er du så også tanken om, at han forsvandt, for det er jo et ordspil der. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg. Det gjorde han altså. Havde du noget forbillede? Altså nu har man noget lignende i Sverige samtidig. Har man lavet noget lignende med at lave en figur? Havde du det? Var det et forbillede for dig? Det har nok ligget lidt latent hos mig. Vi havde også i Danmark det Søren Bramfris lærkesange og sådan noget. Vi har også haft det i Danmark, men svenskerne har jo en længere tradition for altså lige fra Glunderne og Bjørn Sjöbergs Fritidsviser, ikke? Ja. Så det har nok ligget lidt i baghovedet hos mig, når nu Svante var svensker, så skulle vi lave sådan en vise historie. Jeg kan huske nu har den underteksten en sanghistorie. Jeg foreslog mit forlægger, den skulle hedde en sangroman. Men det synes han, det var lidt for. Det var lidt for meget, for det var ikke nogen roman. Men en sanghistorie, det kunne han gå med til. Så det blev den. Jeg tænker på den spaltning, du laver mellem dig og ham. At du har lavet noget lignende, har du engang fortalt mig om den, der hedder På broen.
hvor ja. Du faktisk ikke rigtig kunne fortælle din egen historie, men ved at skabe en anden side af dig selv og kalde ham et andet navn, ja. så begyndte det at køre. Ja. Er det næsten det samme her? Ja, det kan man godt sige, det er bare en anden spaltning på broen. Der er det den blide, bløde Erling, fortælleren, og så den mere hårde banan, Allan. Ja, som også du selv hedder. Jeg hedder Allan til mellemnavn, ikke? Ja. Og det er to sider af mig. Og noget lignende her i Svante-historien, hvor Svante repræsenterer den måske lidt mørkere og mere melankolske side af mig. Hvorimod ham, der har mit navn i bogen, han er jo kun en del af mig. Det er den mere optimistiske og den mere naive del af mig. Hvordan arbejdede du med filmen til at begynde med? Ja, bare jeg kunne huske det. Men man har indtryk af, at en del af replikkerne må man godt sige sådan lidt selvopfundet. De er ikke skrevet nøjagtigt ned. Her har man indtryk af, når man ser filmen. Nå ja. De er lidt skabt i situationerne. Det er det vel nok. Er de på den nærmeste fuldt bogen? Ja, altså i store hele ja. Er ham fuldt bogen, og nogle af teksterne er jo for eksempel ved pølsevognen. Den er fuldstændig ordret. Ja. Men den pølse, de ikke vil have, skulle den så være med sinup og ketchup, eller begge dele? Begge dele. Med eller uden begge dele. Det er, som man vil opfatte det. Jeg respekterer fuldt ud deres indstilling. Men jeg burde måske gøre opmærksom på, at vi også har ristet løg og rå hakket løg som tilbehør. Det var godt, de nævnte det, for så tror jeg nemlig, at jeg vil skifte ketchupen ud med rå hakket løg, sådan at den pølse, jeg ikke vil have. Og det gælder også at skille de andre tekster, men så er der kommet nye situationer til, som undervejs. Ind over selve historien har vi også, altså også nogle billeder fra en Svante-turné, så det, der er altså også en dobbelt historie. Ja, der er det så vigtigt, at vi har Poul Dissing inde i billedet, ja. Så vi netop kan lave både turnéen og det berømte sted, hvor de fejrer studenterjubilæum. Og man så har inviteret Poul til at synge, og hvor dansklæreren så træder i karakter og siger, hvad er det dog for noget? Helle Kjærl Schmidt. Ja, Helle Kjærl Schmidt, en vidunderlig scene. En halv gammel luder med rød og svampetud, men hun er så gæv, og hun holder stadig ud. Protest! Jeg må minde om, at jeg er jeres gamle dansklærer. Og jeg har sat alle kræfter ind på at bibringe jer kærlighed til det danske sprog og forståelse af dansk digtningsrige blomster. Så skal man ikke komme her, selvom man ikke kommer her, og håne dette sprog. Man må ikke glemme, at Svante oprindeligt var svensk. Det kommer vel ikke sagen ved? Jo. For når han var deprimeret, og det var han næsten altid, så længes han efter Sverige og så sig ondt på alt, hvad der var dansk. Også det danske sprog, som han jo selv brugte. Men man skal ikke tale ringeagtende om ting, man selv har brug for og er afhængig af. Det gjorde Svante heller ikke. Han talte for eksempel altid pænt om porter og den slags. Og øvrigt må jeg lige påpege, at sangen ikke kun er ringeagtende. Visse steder i den, i hvert fald, skimter man en vis respektblandet beundring for dette lille sprog, der altså stadigvæk overlever, selvom det er omringet af og truet af sproglige supermagter. Godt, godt. Kør så bare videre. Men regn ikke med, at jeg er med på vognen. Men i den scene der gør han jo opmærksom på, at det er forfærdeligt at gøre sådan meget nart det danske sprog. Ja, ja. Og så siger du jo, jamen det er jo heller ikke en dansker, der skriver det. Altså. For ham lyder det mærkeligt som et modersmål. Ja. Og så begrunder du ligesom. jeg gør opmærksom på, at det var Svante, der har lavet teksterne. Og du er helt enig med det danske sprog, vidunderligt. Ja, og det var den eneste, hvor jeg ikke ville lave melodi til. Der bruger vi Lemkes gamle melodi, og jeg selv tog afstand fra den. Ja. Så. Det er et sted, hvor I har mødet på Studenterkilden. Er det ikke Studenterkilden, der er optaget? Hedder den ikke? Kongekilden? Kongekilden, derude. Kongekilden, derude ja. Det er det nærmeste, I er på, at måske Svante dukker op. Ja, ja. Der, så vidt jeg kan huske, så går der en skygge rundt om den, det der runde etablissement. Ja. Man aner lige, at han, men det var ham, og så videre. Ved du mere om Svante, når du skriver, end du skriver? Eller altså, der er jo nogen der forfatter, der ligesom siger, jeg ved mere, end jeg sætter ned på papiret. Sådan som han dukker op, altså både hans melankoli, hans alkoholisme, hans problemer i almindelighed, hans længsel under tiden, hans jalousi. Han kalder det sit eneste luksusproblem. Ja. Han sidder og græder over sig selv. Er det langsomt dukket op, eller havde du en figur, før du begynder? Nej, det er langsomt dukket op. Men han blev sådan til undervejs. Jeg har også tegnet silhuetten til bogen. Jeg måtte også have
Danmark et billede af, hvordan han var halvfed og halvskaldet, og som Poul Dissing siger, halvsvensker, hvordan han så ud. Og så efterhånden blev han mere og mere konkret for mig. Men det er ikke noget, jeg har ikke på forhånd haft en skikkelse, hvor jeg siger, det er ham, jeg skal lave nu. Nej. Sådan arbejder jeg ikke. Jeg går altid på opdagelse, som jeg skrev sted. Hvis jeg vidste, hvordan et digt ville ende, ville jeg ikke give skrive det. Nej, altså, det er nysgerrighed, der driver mig. I filmen er det jo Flemming Quist Møller, som spiller den rolle, hvor han kommer op og fortæller, hvordan så Svante egentlig ud, og så langsomt når man frem gennem politiprofiler. En meget vidunderlig scene. Det må være mærkeligt for dig, at mange af de der viser er blevet klassikere, ikke? Altså, først og fremmest Se hvilken morgenstund. Der er jo ikke en dansker, der ikke kender den. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rum, og Nina er gået i bad, og jeg spiser ostemad. Livet er ikke det værste, man har, og om lidt er kaffen klar. Og blomsterne, de blomstrer, og der går en edderkop, og fuglene flyver i flok, når de er mange. Den blev til i en nødsituation, kan man næsten sige, fordi jeg på et tidspunkt, da jeg havde skrevet halvdelen af viserne, jeg så, at det blev mørkere og mørkere, og Svante sorte viser, den værste sult, det blev det. Jeg tænkte, det her, det går ikke. Og så bare, jeg sagde til mig selv, den stakkels mand må da i hvert fald have haft en lykkelig dag. Ho, og så havde jeg titlen, og det er altså yderst sjældent, at titlen kommer før selve digtet for mig. Så havde jeg titlen, men til gengæld Svantes lykkelige dag, bemærk ental. En stakkels mand havde kun det ene. Og så kom jeg videre der, hvor jeg kunne vise. Og det blev så på en eller anden måde måske den mest kendte af sangene. Det var slet ikke meningen. Den er skrevet koldt og kynisk. Nej, den er ikke selvfølgelig. Men altså beregnende. Nu skal jeg beskrive noget lykke. Ja. Og hvad rimer på morgenstund og solen og så videre, og kaffen er klar og så videre. Jeg sad med rimordbogen og konstruerede den. Og det ligner mig heller ikke at gå så nøgternt til værk. Men det blev så den der. Hvordan med forholdet mellem melodi og tekst? Fordi det er jo også spændende. Det er jo ret sjældent, at man har den samme komponist som forfatter til en film. Tror jeg da. Det er vel nok sket, men altså her har du lavet begge dele. Sker det, at du har en melodi færdig, før du har teksten? Nej, det er yderst sjældent. Altså jeg kan godt, at hvis jeg laver lejlighedssange, der skal det være til en melodi, folk kender i forvejen. Og der kan man så sige, at det blev omtalt før med muddermålet. Ja. Den er så til på Lemkes gamle melodi, så den er skrevet direkte, som en par fraser. Altså Lemke har skrevet teksten? Men de andre, der har jeg skrevet teksten først, ja. Og så er melodien dukket op lidt efter lidt. Ja, meget sjældent omvendt. Meget sjældent omvendt. Ja. Men så kan jeg først fortælle, det kommer der i tanke om nu, at den der Se hvilken morgenstund om lidt og kaffen klar, der havde jeg først skrevet en anden melodi i 3/4 takt. Da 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 da. På en eller anden måde kom den til at minde det for mig om ba ba da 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 da, eller en John Curran melodi, jeg kan ikke hvad det hedder. Så den lagde jeg til side, og så senere lavede jeg den nuværende. Man kan sige, at du er til i hele dit forfatterskab, men også her citerer, altså det kan både være teksten, hvor du for eksempel bruger se, altså se hvilken morgenstund, se det sommer og sol, altså masser af danske sange begynder med ordet se. Det er det ene, men det andet er melodimæssigt, altså der ved jeg, Jan Johansson har spillet en stor rolle, for eksempel i Længsel efter Sverige, der kan man ligesom høre hans musik, synes jeg. Ja, det er godt, du minder om det, fordi den er også, jeg vil ikke sige bevidst konstrueret, men i hvert fald har jeg haft det i baghovedet, eller hvor det nu befinder sig, det at den skulle have en klang af noget svensk. Ja. Og det var, selvom den ikke plagierer Jan Johansson, men jeg havde Jan Johansson, jeg havde også andre i hovedet til nogle af de andre sange, altså Ak Värmen and Sköna og forskellige andre, den her svenske folketone, som jeg elsker, og som synes passede godt til melodierne til mange Svantes viser. Ja, der er det så fint for mig i hvert fald at opleve, at dine melodier meget tit også har ordmelodien, altså i lyse birke lunde. Mm. Det er jo meget, meget smukt med det der i og y og u, der ligesom også giver en stemning, altså både med musikken, men også i ordene ligger der en musik.
Mm. Og den sammenhæng er vel egentlig meget spændende, fordi hvis hun anden sætte melodien, er ikke sikkert, at han tænker i samme baner, men du har altså tænkt den både med det svenske associationsforløb, jo. og med vokallydene. Det har jeg nok. Jeg er opmærksom på, at der er nogle ord, der ligger bedre i munden og i øret end andre. Så er der en anden, der også, synes jeg, har reddet sig fri af sammenhængen. Altså, jeg tænker, hvis man hedder Sandemose, så er der altså mange, der ved noget om Janteloven, uden at læse Sandemose, man lige vil kalde ham Jantemose samtidig. Men altså, når man ser dine sange her, så er nogle af dem jo fri af både bogen og filmen. Jeg tænker der på Svantes Svanesang. Mm. Altså, at han ønsker de der overlever, han ønsker dem sange og kærlighed. Ja. Den er vel også blevet en, man kan synge helt uden at vide, hvor den stammer fra. Ja, det er den nok, og det var jo altså Svantes Svanesang, men den er jo også blevet andres svanesange. Jeg spillede den på orgel eller klaver til begge mine forældres begravelser. De havde ønsket den. Først er det lidt sjovt sprog med Svanes, altså Svantes Svanesang. Ja, ja. Men for det andet, Svanesang er jo noget, der i dansk litteratur forbindes med, altså dødsdigte. Afskedsdigte. Ja, jeg tænker særligt på Brorson, hvis store digte, altså for eksempel nogle af hans allerkendteste digte, er først kommet på i den Svanesang, som hans søn udgav. Mm. Altså efter Brorsons død har man en række, hvad skal man kalde dem, dødsdigte. No. Så får det den titel. Yeah. For ellers er svanesangen jo noget, kan vi sige, zoologisk, at man siger, jeg ved ikke om det passer, at svanen har nogle lyde, før den dør. Yeah. Så det er vel det udtryk. Det er nok men du havde bestemt den, du hedder Svanesang, eller kom det til senere hen? Jeg kan ikke huske. Nej, men det står i bogen. Det står i bogen. Ja, det skal nok passe. Men det må være dejligt for dig, at der er en række sange, selvfølgelig også andre tekster, også dine digte, men en række sange, som er blevet folkeøje. Ja, og det var der jo ingen af os, der var forberedt på dengang, heller ikke da vi indspillede pladen. Nej. At, hvilke numre det blev? Om det hele taget, vi blev frarådet at lave den, altså med klaver, og altså, det passede, og så på dansk, det passede ikke det ind i den tid, så, hvor de nye folk, der kom frem, de sang på engelsk. Men så vi var helt stolte, det vi fik at vide, at den måske ville have solgt 5.000 inden jul. Og så året efter, så var der altså flere cifretal. Men det var ingen, der kunne forudse det. Den er ikke skrevet på beregning, på økonomisk beregning. Fik det nogen betydning, at filmen blev lavet for, at der blev et nyt bogsal? Eller? Det her, sådan hænger det samtidig sammen. Altså midt om natten betød det meget for Kim Larsen, at den kom som film. Ja. Jeg tror, det er den, han solgte mest af, midt om natten, ikke? Det tør jeg ikke nej, sige. Nej, men det plejer at gå sådan. Spørg min forlæg. Ja, eller spørg din filminstruktør. Ja. Ja. Det var jo Carlsen, der lavede filmen. Ja. Hvordan var jeres samarbejde? Det var, han er altså som altid fremragende, fordi vi havde arbejdet sammen tidligere på at lave, man skulle være noget i musikken. Ja. Og så der var ikke nogen, i hvert fald jeg husker ikke nogen problemer. Tværtimod, jeg husker det som et meget dejligt samarbejde. Ret improviseret. Altså, det lavede på en kort periode, forstår jeg, ikke? Improviseret på den måde, ligesom når man spiller jazz, altså inden for givne rammer, givne harmonier, som man føler sig så fast, så sikker på, at man kan improvisere inden for disse rammer, ikke? Ja. Det er det, der kommer noget godt samarbejde og resultat ud af. Hvordan med Svante i dag? Altså, hvad er dit forhold til den i dag? Sker det, at I bruger sangene samlet, eller bruger dem bare som citater? Laver I nogensinde noget, hvor det er Svante helt? Det er muligt, at det er ikke umuligt, vil jeg sige, at vi engang vil lave en ny indspilning af Svantes viser, for det er jo mange år siden. Ja. Pouls stemme har også ændret sig, og vi har undervejs givet dem en lidt anden farve, eller hvad skal man sige, stemning, end de havde derfor en gang i forrige årtusind, ikke? Ja. Så det kan godt være, at vi gør det. Nej, vi spiller dem ikke
fra ende til anden, når vi er på turné, men vi skal føre snart på turné, og der har vi netop snakket om, at vi vil tage nogle af Svantes viser med igen. Når man ser jeres samarbejde, hvad jeg heldigvis har oplevet både i virkeligheden og på filmen her, så føler man jo, at det kunne ikke være en anden, der sidder ved klaveret, det kunne heller ikke være en anden, der sang. Jeg kan huske, da det begyndte, der var der mange, der synes, at Poul sang der på en mærkelig måde. I dag er han vel en af de mest elskede. Mm-hmm. Så der er vel sket noget, som langsomt man har vendt sig til. Jamen, han er original, han har helt sin egen måde. Men jeg synes, det er spændende her i filmen at se ham så ung, som han er. Ja, ja. Hvor han er på vej til noget. Jeg synes, han er kommet meget langt, men han har egentlig lært endnu mere ved jeres samarbejde, har jeg indtryk af. Min død, kun en af dem kan stille min værste, min kæreste sult. Og så er der nogle steder, hvor man ser, at du er så meget med. Her er det en jalousiscene, hvor du er så meget ved med klaveret, med det raseri, der langsomt bygges op. Det er en meget sjov sammenspil. Ja. Men høsten knap det, som man så. Men det må også betyde noget, at I ikke har arbejdet med en enkelt ting, men at I den grad, år efter år, har forstået hinanden og arbejdet sammen. Ja, og at vi er kommet videre, nu så nævnte du Rosalina, men også andre sange senere, men alligevel bliver ved med at vende tilbage til Svante. Det er vores udgangspunkt, og måske også endepunkt, det ved jeg, Svante-sange. Men at vi er har udviklet os ved at gøre noget andet og vende tilbage til kilden. Sig mig, husker jeg rigtigt, fordi vi kendte hinanden lidt allerede dengang, da du lavede de første ting til Poul Thies. Er det rigtigt, at en af de første ting var den med bierne, hvor din far skal fortælle dig om seksuelle undervisning? Bien og blomster. Ja, var det en af de første, han lavede? Rigtigt, ja. Og det var før Svante. Og alligevel samtidig med, for det var i den radioudsendelse fra slutningen af 60'erne, da Erik Moseholm var redigeret et program, kaldte på nogle værskrivende poeter og nogle af de nye folkesanger, Trille og Maja og Per Dick og så videre. Og hvor jeg så kom til, eller fik lov til at skrive nogle sange til Poul, og det var nemlig Bien og Blomsten, og så var en, der hed Den Håbløse Troubadour, og så var det Brev fra dig. Så var den bare allerede Ja, den var med. Men der var ingen, der tænkte på Svante dengang. Nej. Men der lå den altså i Kim. Stakkels mand, der var ingen, der tænkte på ham. Der lå den i Kim. Der lå den og ventede. Ja. Jeg synes også, det er sådan en dejlig ting i filmen, og også i historien, at han har dem i en pose, de her vers. Ja, de ligger sådan gemt, og det bliver altid over. Den er gedeskinspose. Ja, det spiller nogle vis rolle. Ja. Også da han har afleveret den sidste sang, og hvad det inden fortæller, at han har rejst, men der er en sidste sang tilbage. Ja, tilbage i gedeskinsposen. Ja. Ja. Har du mere i posen? Om jeg har? Ja. Nej, det er jo Svantes pose. Ja, det ved jeg godt, men du har jo også en vidunderlig pose. Er den tømte flåren, eller har du mere? Jeg tror, jeg har mere. Det håber vi. Ja.